Og TV-avisen er, som de kan se, forsinket i dag. Det skyldes, at vi for omkring 20 minutter siden var offer for en politisk aktion. Lad os skrue tiden tilbage til kl. 18.35 og se, hvad der skete. Og for få minutter siden har... For kort tid siden blev TV-avisen afbrudt af en gruppe aktivister, der trak det ind i Danmarks Radios studie. Formålet var åbenbart at protestere mod lukningen af ungdomshuset på Jagtvej. Aktivisterne stoppede udsendelsen og skrev slagord om ungdomshuset på væggene, og Danmarks Radio var nødt til at sende et nødprogram. Autonome har tidligere besat det nedlagte Dals varehus og har bebudet andre aktioner fremover. Efter 15 minutter ankom politiet og kunne anholde aktivisterne. Så har vi også oplevet det.